Så er der gode nyheder i forbindelse med Autels EV Solution her. Jeg har lige opdateret softwaren i den her CDT100 modul op aflader. Det den egentlig gør, den nyeste software, det gør at den tillader at vi kan arbejde sammen med vores Ultra EV her i det tilfælde. Så kan vi benytte den funktion der hedder HV Battery Replace. Man skal selvfølgelig lige connecte maskinerne. Det kræver at de er på samme wifi. Så skal man skrive IP-adressen ind her. Så trykker vi connect. Så kommer der lige en masse advarsler her, vi læser igennem. Og igen på næste side her, så får man de her tre forskellige muligheder. Charge, discharge, SOH-måling og så tidligere rapporter. Vi prøver at gå ind og vælge den, der hedder charge, discharge. Så skriver den, hvordan vi skal sætte maskinen op på modulet. Det trykker vi OK til. Så skriver den lige, hvad for en spænding vi kører med. Vi kører med 230 volt. Det, der er spændende herinde, det er, at man kan gå ind og slå varenummeret op. Når man slår varenummeret op, så får man automatisk batterityppen. Det her, det er et NCM-batteri. Den har en ampere-timer på 156, hvor mange serieforbundne celler der er. Vi skal lige selv ind og vælge, hvad for en batteribrand det er. Det her, det er et LG. Det står også på et klistermærke på. Hvis vi nu skal ind og oplade, det her det er til afladning. Hvis vi skal ind og oplade, så trykker vi på den, der hedder Advanced. Så trækker den igen oplysningerne med over. Lad os sige, at vi vil oplade til 48,1. Så skriver vi det ind. Det har vi selvfølgelig fundet ud af ved at kigge på vores resterende moduler her. Så kommer der en masse oplysninger her. Det kontrollerer man selvfølgelig. Der er lidt om, hvor meget deltaspænding vi tillader, der skal være. Igen, hvad for nogle batterityper og oplysninger, der er her. Der er også noget sikkerhed i forbindelse med noget temperatur. Trykker vi Confirm. Lige så snart vi har gjort det, så kører maskinen egentlig nu. Den er så småt gået i gang med at oplade herover, som vi kan se. Og det er egentlig det samme, der er vist herover på Ultra EV'en. Hvis vi nu trykker stop. Så stopper vi. Så trykker vi rapport. Så skriver vi ID 4. Bare lige mit nummer på her. Så får vi faktisk en rigtig fin rapport her. Nu er tiden jo ikke så lang, i og med at jeg har stoppet den med det samme. Det var sådan set lige en kort gennemgang af, hvad den nyeste software til maskinen kan.